og rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag, der går jeg lige rundt her med kameraet, fordi at lige om lidt, så kommer altså alle mine veninder på besøg. Og jeg skal holde en lille fest. Og jeg vil bare vise jer i dag min forberedelse til det, altså hvordan jeg holder en lille hyggefest. Og så vil jeg fortælle jer noget rigtig fedt, I skal glæde jer til at se på onsdag. Så følg med! Det første, jeg vil vise, det er, at jeg har hele køleskabet fyldt med... Okay, jeg har drukket det meste af en cola. Der er en champagne. Og så er der de her. Det er nogen, der vil frem i verden. Prøv lige at se en stor flaske rosé. Er det ikke nice? Så har jeg lavet sådan nogle her. Det er simpelthen bare mandler, som jeg har stegt på panden sammen med balsamico. Det putter man simpelthen bare på panden. Og så varmer man det lidt op. Altså bare lige sådan skvætter noget ud over her. Og så har jeg puttet sådan noget her på, som er agave sukker. Men man kan også bare bruge normalt sukker. Og så har jeg puttet en lille smule salt. Sådan noget her. Himalaya-salt på. Og så skal det sådan lige bare stå og koge op, så når de til sidst ser sådan her ud. Og så putter man dem på en brædepande med noget bagepapir på, og så skal de bare lige tørre. Og de er stadigvæk sådan rimelig, sådan I kan se, de hænger sammen, ikke? Men ja. De er i hvert fald, det er en god snack. Og så har jeg købt chips, budget chips og sådan nogle her. Gode snack. Og noget slik. Og lidt forskelligt. Så ja, de kommer snart. Så har jeg ventet i noget tid på, at jeg har fået et gavekort fra Magasin. Og så vil jeg købe en espresso-maskine, fordi Ole Henriksen han sagde til mig, Carla, hvis du elsker kaffe så meget som du gør, og ja det gør jeg, så skal du altså have en espresso-maskine, fordi det, du skal unde dig selv at drikke god kaffe. Så da jeg fik det her gavekort til Magasin, så vidste jeg, at det var det, jeg skulle købe. Så lige om lidt, så tager mig og min veninde ind og køber det, inden gæsterne kommer. Jeg har ikke helt besluttet mig for, hvad jeg skal på at tøje nu. Det er sådan en sølv-top, som faktisk er en bodystocking. Og så har jeg taget et strutskørt på til. Måske bliver det det, måske bliver det ikke det. Og hvad hedder det? Grunden til, at jeg holder den her fest faktisk, det er fordi, at jeg er så glad for, at jeg lever af at lave YouTube-videoer, og at det går rigtig godt. Og derfor vil jeg fejre det med mine veninder og vise dem mine nye billeder, som min mor har lavet. Så ja, det er sådan set grund til, at jeg har inviteret dem. Og så vil jeg lige huske at sige til jer, at i dag der er det jo en lidt kort video. Men til gengæld så kommer der en fucking fed video på onsdag, som jeg virkelig har brugt meget tid på. Jeg kan godt afsløre nu, at det er sammen med min lillebror. Og der kommer til at ske ting, som ser nogenlunde sådan her ud. Sådan her ser det ud inden i en luftballon. Okay, Kalle, jeg udfordrer dig til at tage utibanen. Den der. Ej, jeg synes heller, du skal tage den her op. Den blå? Ja. Den bare rød. Den skal du tage. I bare rød. Kom. Ja, spændende er det. Og I skal simpelthen bare glæde jer, så husk at kigge med. På onsdag kl. 11, der sender jeg hele det her afsnit. Og så skal jeg også glæde til på næste søndag, hvor jeg i den her uge og i den kommende uge har filmet en masse ting fra min forberedelse til Guldtuben, som jeg jo er vært på. Så det skal jeg virkelig også glæde til. Der er rigtig mange gode klip og fifs at hente i den video. Så husk at subscribe til min kanal, så I får alle mine nye videoer og ikke går glip af noget. Og så husk, vigtigst af alt, jeg elsker mig selv og giver slip på behovet for at sammenligne mig selv med andre. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej! Det startede så godt. Men nu... Jeg har haft de her briller, da jeg var 8 år gammel. Der kiggede jeg med de her briller. Pigerne har klippet mig skaldet! Nej. Nej! Hvorfor gjorde du det?